Hvad mener du, at flip learning kan bidrage med i en undervisningssituation? Jeg mener, at flip learning kan være med til at effektivisere undervisningssituationen. Det skal forstås på to måder. Dels så kan man sige, at vi effektiviserer eller økonomiserer i virkeligheden den tid, vi har. Sådan så, at den tid, vi bruger i klassen, bruger vi på noget, der er direkte relevant for den situation, vi nu er i. Og flip learning er med til at tage en masse, eller frigøre en masse af den tid, som vi ellers ville have bundet op på generelle introduktioner osv. Så det er den ene form for effektivisering. Den anden, vil jeg sige, er, at flip learning lægger op til, at der giver nogle rammer for en arbejdsmetode, hvor at de studerende, deltagerne på holdet, er langt mere aktive i undervisningen. Så deres tid i klassen bliver også på den måde langt mere effektiv. Det er hovedsageligt det, jeg mener, som flip learning bidrager med. Nu snakker du om organisering og arbejdsform. Hvordan mener du, at flip learning kan bidrage til undervisningsdifferentiering? Det er klart, at det øjeblik, at man lægger alle de her kan man sige, generelle introduktioner, gennemgang af noget fagligt materiale, hvad det måtte være, i samme øjeblik, man lægger det ud som altså segmenterbare elementer, som folk på holdet kan tilgå, som de nu har behov for, så har man også åbnet op for, at man reelt kan være til stede flere steder på en gang. Når det er sket, så er det klart, så kan man jo skelne, differentiere sin undervisning, så den er målrettet de enkelte grupper, der må være af studerende. Altså, nogle grupper er måske et sted, nogle er et andet sted, og ved hjælp af videoerne og hele flip learning-metoden har man mulighed for at adressere de her grupper hver for sig på samme tid faktisk. Så på den måde giver flip learning jo mulighed for, at man kan differentiere sin undervisning og være til stede med flere steder på samme tid. Det lyder spændende, men hvad skal der til? Hvad kræver det så for, at undervisningens differentiering virker, at man er til stede flere steder på en gang? Jamen, altså først og fremmest kræver det selvfølgelig produktion af videoen, det er klart, men det er jo slet ikke gjort med videoen alene. Så det man skal sørge for, mener jeg, er at resten af, altså al den tid, der så bliver frigivet, at man skal jo finde ud af, hvad man så bruger al den tid på. Og der handler det i høj grad om at have nogle strukturer, som er dynamiske. Altså nogle strukturer, som trods alt er strukturer, det vil sige angiver et start og slut for noget, men samtidig også er dynamiske, så de er fleksible og kan sådan bøjes alt efter, hvad situationen nu er den pågældende dag, eller pågældende uge, eller hvad man nu sidder med. Så nogle dynamiske strukturer, nogle dynamiske læringsplaner i virkeligheden, for afvikling af curriculum, eller hvad man skal igennem. Derudover så skal der også nogle arbejdsmetoder til at støtte op om arbejdet med materialet. Og først og fremmest vil jeg pege på den kollaborative arbejdsform, altså hvor man i en gruppe ikke kommer med hver sin del, og så laver man en hel del, men alle arbejder sammen omkring løsning af et givet problem. Det er sådan nogle ting, man skal tænke ind, når man skal have flip learning til at fungere. For det med bare at sætte en video på, og så sætte den hjemme, altså, det er ikke løst med det. Man skal bruge tiden, man får leveret, skal man bruge effektivt igen. Ja. Men så kan jeg godt tænke mig at spørge dig. Nu taler jeg lidt om video, og det kan jo en masse forskellige ting, blandt andet være med til at undervisningsdifferentiere, som jeg har set. Men hvad mener du i øvrigt, at digitale ressourcer kan bidrage med i en undervisningssituation? Ja, der er forskellige ting. Forskning peger på, at brugen af videoer i en undervisningssituation i sig selv giver nogle forskellige fordele. Altså der er tale om en positiv redundans ved brug af videoer. Forstået på den måde, at video og tekst giver sådan mere, så man kognitivt kan støtte forståelsen på, til forskel for eksempel ved kun billede, første billeder og tekst. Så det vil sige, det støtter simpelthen læringsforståelsen, at alene at man bruger video.
tekstede videoer. Det er jo så der selvfølgelig en tilgængelighed, alt efter hvilken platform de lærerne har tilknyttet, så kan man bruge den her video, eller de her video, det materiale, nu må man lægge, hvornår man har lyst til det. I forlængelse af det, alt efter hvordan videoerne er produceret og sat sammen, så er der netop den her segmenterbarhed, altså den her adskillelsesmulighed i læringen, at det kan være, at man har behov for at se videoen igen, det kan være, at man har behov for at se en video efter noget, og måske se den igen, eller forskellige kombinationer, alt efter hvor det nu er, man er i læringsprocessen. Det vil sige, at hvis man har nogle relativt korte videoer, der omhandler et læringsemne, så har man mulighed for at se de her, eller gense de her videoer i forskellige sammenhænge, som det nu er, at man har behov for det. Og endelig så er der forskning, der peger på, at udbyttet af at se en video, læringsudbyttet af at se en video, ofte vil være større, end at være i en lokale med en lærer live. Langt de fleste, der er i en undervisningssituation, vil foretrække at have en person stående. Men for det første, så kan der være sygdom, eller der kan være andre situationer, hvor man ikke kan være til stede. Så det er bedre at have en video, end en lærer, som så ikke er til stede, eller man ikke selv er på den ene side. På den anden side, når man laver de her videoer, så er det jo vigtigt, hvad man siger, hvis man holder videoen relativt kort, og så præsenterer præcis det, der er det vigtige for at kunne arbejde videre. I en undervisningssituation vil man ofte tale specifikt til dem, der nu skal undervises, og prøve at få det hele med, og prøve at tale læringsemnet ind i hovedet på de her mennesker, man er sammen med. Og det tyder på, at det måske tit virker kontraproduktivt, at der bliver for mange informationer, man ikke helt kan håndtere, så det faktisk er mere effektivt. Samtidig så kan man sige, at samlet set, så fungerer videoerne stilaserende, forstået på den måde, at man bruger videoerne til at arbejde med det nye emne, med det nye læringsemne, og så har man mulighed for at se og gense videoerne og sige, hvad var det, der blev sagt, hvordan var det argumentet, blev stillet op, hvad var det for nogle trin, der skulle gås, og på den måde bliver videoerne helt oplagt stilaserende og dermed støttende for den samlede læringsproces. Tak for det.